Her så laver vi drengenes hule. Så er det, at vi så får bygget en hule, og vi gider bare filme det, og så se, og så håbe, at I kan lide det. Lige nu er det ikke lige det bedste, hvor vi er lige begyndt. Det er sådan her, det ser ud. Der er folk, der tager reps. Man kan selv lave resistance. Kom så, Victor! Så har vi Iber, der arbejder virkelig hårdt. Lasse Ostepopsen. Hold din kæft! Pas ned på den der med dine fødder, ikke også? Oscar. Ja. Han der investerer i bitcoin. Lauke. Mini Jens. Så er det S. Den sindssyge. Andre, der var her. Og så er der iShow Speed. Victor. Og så er der P. Head chef. Hey, hvad kan jeg? Og så er der mig, Julian, som bare filmer her. Og ja, jeg filmer bare, lægger videoer ud, og håber, I kan lide det. Så kom så! Kom så, Oscar! Jeg skal ligge op, jeg skal ligge op! Okay, kom så, Mikkel. Kom så, bitcoin! Nej, jeg kommer til. Men jeg skal ligge under den, Du får 1 krone, hvis du... Hvis jeg rapper Victor. Nej. Og Lasse, han er ikke en ostepop. Han er Dennismanden. Det er Dennismanden. Ja, vi arbejder meget hårdt. Hvad laver I? Vi har brug for et bedre design. Ja, hvis I vil, så kan jeg skrive ned i kommentarerne, hvad vi skal lave. Move your fat ass.